Hvad er det nu? Det er bare brød med... Bare brød først. Og man skal bare putte noget på. Jeg putter noget på mors, og jeg har puttet noget på din. Du skal vente og spise det. Det er meget varmt. Ej, tak. Og hvad er til mor? Det er den her. Det er den her. Jeg laver lige en kiks til mor.